Team Kai Jensen er på plads, som altid selvfølgelig i Aalborg dengang mandag den 26. juli. 4 heste skal vi sådan lige gå lidt igennem, Kasper. Tredje løb, 3 Levy Option og 9 Frisk. Prøv at sætte et ord par ord på første Levy Option, som Frederik skal ud med. Gik godt sidst og gik en fin kilometer den sidste omgang og vandt egentlig okay lidt. Så der er fremgang. Det er jo sprinterdistancerne, der virkelig skal køres. Der bliver sikkert lagt for land og kørt stærkt i løbende Aalborg her. Ja, det tror jeg, men den er ikke så hurtig fra start, så den kan tage spidsen, men han er nødt til at køre lidt med for position. Gik jo rigtig godt sidst. Er der noget, der taler for, at det skal være mindst lige så godt her? Nej, sprint det er jo nok ikke dens force, men jeg tror da på, at den kan tage en præmie. Du har selv fået anden række med nummer 9 Frisk. Hvor godt er den i slag til den her start? Jamen, den virker jo stærk. Den var jo... Jeg ved ikke, hvad der var galt med den, men det var ikke ligesom den plejede at være i Grand Prix, jo, så den var en helt under isen, men vi har ikke fundet nogen fejl på den, og den virker stærk i træning, så vi må jo forsøge. Og hvordan synes du, den her opgave ser ud? Den ser fornuftig ud, jo. Jeg skal jo håbe på, at de kører fra start, og så jeg får en god ryg, så har den kanon de sidste 500. Er det så en af dem, der skal strejse og spilles rigtig tidligt? Ja, det synes jeg. Fjerde løb nummer 11, Cincia. Det var vel fornuftigt senest? Ja, vi rykker alle 4 sko, og det gav en god effekt. Den har været lidt væk i et stykke tid, og nu viser det til, at den er tilbage, så det var kanon. Der står nummer 11 på ryggen af den i dag. Hvor meget trækker det ned, Kasper? Ah, meget. Den skal jo have løbet, og det er svært for bagspor med sort felt. Er der hård til at køre barfod igen? Ja. Spændende. Twilight Day skal ud i et rigtig godt 7. løb. I har nummer 5 på ryggen. Hvad er mulighederne? Jamen, jeg er nødt til at prøve lidt fra start, synes jeg. Han er jo så hurtigt fra start, han kan komme til spids, men vi må jo se, om man skal slippe eller køre spids, det finder vi ud af. Og virker du lidt optimist? Nej, det er jo svært, det er svært at sige, men på en god dag, der skal han være med. Men hører jeg dig, den største chance af de 4, vi taler om her, hvad hedder den, Kasper? Frisk.